Ja, jeg vil gerne fortælle lidt om det lille billede. For dengang det blev taget, der var jeg virkelig meget stolt. Frakken, det var noget klæde, som min mormor havde fundet et eller andet sted i sine gemmer, for man kunne jo ikke sådan få stof, og man kunne ikke sådan købe tøj, som man gerne ville kan i dag. Men hun havde fundet sådan noget klæde, og så blev der syet sådan en fin frakke. Og så skulle jeg jo også have nogle fine vanter, og man kunne jo heller ikke få garn. Så mormor fandt nogle sokker, nogle gamle sokker fra morfar af, og de var jo ikke slidt op for oven. Så dem travlede vi op, og så kan I nok se, jeg har nogle meget fine vanter på. Og der vil jeg tro, at jeg er... Ja, der har krigen nok varet et par år. Men det første, jeg kan huske, allerførste, det var de der mange flyvemaskiner, bombemaskiner, der fløj ind over København. Og så var der altid luftalarm for det, vi skulle jo vide, når maskinerne kom. Og i begyndelsen blev man vældig bange, men på en eller anden måde, så vendte man sig til, at det skulle de så bare. Men herhjemme i Danmark, der var vi jo heldige, for vi var jo ikke i krig. Vi blev kun besat. Man kan vende det om og sige, at det var måske en sølv måde at forsvare sig på, men vi slap jo igennem krigen uden at blive bombet. Det eneste, jeg oplevede af bombning, det var faktisk, da den franske skole blev bombet. Fordi den franske skole lå ikke så langt fra, hvor jeg boede. Det lå på Frederiksberg. Jeg så det ikke, men vi hørte det. Det var nogle enorme brag, når en bombe falder. Og bagefter hørte vi jo så, at nonnerne de var gået ned med børnene i kælderen. Vi havde jo sådan en beskyttelseskælder. Og der gik nonnerne ned med børnene, men de nåede ikke at komme ned med dem alle sammen. Jeg ved ikke, hvor mange der døde, men jeg kan huske, at alle vi andre børn, vi blev så frygtelig bange, for nu kunne det jo være, at de kom og bombede alle skolerne. Men det viste sig jo så, at det var en stor fejlbombning. Det var jo englænderne, der tabte nogle bomber, og det var bestemt ikke meningen. Men ellers, så kan jeg ikke huske ret meget af de grimme ting, men jeg kan alligevel huske, at vi kørte med sporvogn. Man havde sporvogn dengang. Og så, når vi havde kørt lidt, så kunne vi godt risikere ved et stopsted. Altså, så kom der unge tyskere ind og begyndte at gå rundt i sporvognen og skulle se legitimation. For det kunne være, at de kunne finde nogle af dem, de ikke ville have kørt med sporvognen. Men de gjorde aldrig os børn noget. De var egentlig rimelig flinke over for børnene. Det må jeg trods alt, det kan jeg sådan kun huske, ikke? Men jeg kan huske nogle andre mærkelige eller forunderlige ting. Jeg boede i et hus lige ned til Roskildevej. Og Roskildevej, det var en meget aktiv vej, fordi den gik op forbi Zoologiske Have, og så gik den op over Valby Bakke og ned ad Vesterbrogade, og så var man jo faktisk inde på Rådhuspladsen. Og det var jo meget centralt og aktivt. Men så kan jeg også huske, at vi skulle så, når der kom sådan bombninger, eller luftalarm var det jo, det var ikke bombninger, det var luftalarm, så skulle vi gå ned i vores vaskekælder, for der havde man lavet sådan nogle beskyttelsesrum. Og der havde man lavet noget, det var jo meget festligt for, sådan set, for de havde lavet det med bænke hele vejen rundt i rummet, og inde i midten, der stod sådan et lille primusapparat. Men min far, han var tjener. Og han var tjener inde i Grønningen. Det var en meget fornem restaurant, hvor alle de tyske officerer kom. Og min far, han var... Jeg tror, han må have kunnet noget tysk, for han kom ned fra Falster. Men han var sådan meget venligsindet og spillede jo den meget flinke tjener. Og tyskerne kunne vældig godt lide ham. Og en gang imellem, så fik han jo så hørt og lokket nogle, skal vi sige, hemmeligheder, eller hørte noget. Og så når han havde fri, så kan jeg huske, så var jeg selv med ham ud. Jeg har et billede af det, hvor jeg sidder på hans cykel, og så kørte vi ud med sådan nogle blade, hvor vi advarede, det må have været frihedsbevægelsen. Jeg var jo ikke så gammel, så jeg fik ikke så meget at vide, men jeg kunne godt fornemme, at de her... blade, de var sådan noget hemmeligt noget.
Og så synes han jo, at det var sjovt, at jeg var med ham. Fordi når man kørte rundt med en lille pige, så var man jo ikke slem og kørt med ulovlige blade. Så det har jeg et meget fint lille billede af, hvor min far kører med mig. Så det kan jeg huske. Og så kan jeg også huske en anden, synes jeg, lidt festlig ting. Vi var som sagt 6 beboere i lejligheden, og vi samlede så nede i denne her kælder, og så var der blevet noget, der hed generalstrejk. Jeg var jo et barn, så jeg får jo ikke så meget at vide. Men kvæg at min far var inde på Grønningen, denne her store, fine restaurant, for det hos tyskerne, der fik man alt. Der kunne man få det hele. Og så havde han fået en hel masse madvarer med hjem. Og blandt andet så havde han fået en frossen and. Og så kan jeg huske, vi sad nede i denne her vaskekælder med et primusapparat og skulle jo tilberede en and. Og det hele det endte faktisk med, at den kom over i en balje. Vi havde ikke engang gryde, der var så stor. Men vi havde sådan en hvid balje. Og der kom denne her and over, og så kogte vi den. Og så kan jeg huske lige så tydeligt, at vi sad og spiste det her kogte andeben. Jamen, det er det bedste and, jeg nogensinde har fået. Det var meget, meget festligt. Og så kan jeg også huske en gang, så kom han hjem med nogle hummer, han havde fået. Og der var tre, og de var ikke kogt. Og vi var meget heldige, vi havde badekar i det hus, hvor vi boede. Og så kom han saltvand i badekarret, og så satte han hummerne ned i badekarret, og så gik de dernede, indtil han altså kogte dem, og så fik vi det så også at spise. Det var meget festligt. Men ellers så, hvad kan jeg ellers fortælle om selve? Jo, altså I skal jo vide, at der var ikke noget, der hed slik. Man kunne overhovedet ikke få slik, det kendte vi ikke. Når min mor skulle lave noget meget fint til os, så fik vi mariekiks, og dem smurte hun så noget kakaopulver, der var rørt op med, sådan noget flormelis. Og når det så var tørt, så var det jo sådan nogle vældig, vældig fine chokoladekager. Det var meget heldigt. Og så kan jeg også huske, at vi lavede havregrynsstænger. Det var sukker, når vi ellers kunne få stjålet lidt sukker, fordi det var nemlig rationeret. Sukker var ikke sådan noget, man bare lige kunne få. Men hvis vi havde fået fat i lidt sukker, så smeltede vi det på panden sammen med en lille smule smør. Ja, det har været margarine, vil jeg tro. Og så kom man så havregryn ned i det, når det så var blevet lysebrunt. Og når det så var sådan halvvarmt, man skulle passe meget på, for det blev brændende varmt, så rullede vi det ud på sådan noget pergamentpapir, og så lavede vi sådan en lang stang, og den gik man så og suttede på. Det var det fineste slik, man kunne få. Og så kan jeg huske, fordi jeg jo boede lige ved siden af Søndermarken, så når det var efterår, så gik vi op og samlede bog og æren og kastanjer. Og det samlede vi sammen i sådan nogle, ja, man kunne ikke få anden papirsposer, der var ikke, slet ikke noget, der hed plastik, det eksisterede ikke. Men så samlede vi sådan sammen i papirsposer, og så gik vi bagom over til dyrepasseren i Zoologiske Have, og så fik vi lov at komme ind i Zoologiske Have gratis, når de fik æren og kastanjer. For det ville dyrene jo gerne spise. Men så de her bog, jeg ved ikke, om I kender dem, det er sådan nogle bitte, bitte små trekantede, der minder en lille smule om en lille bit nød. Og dem kunne man så, hvis man var sådan lidt fingernem, så kunne man sidde og pille de her bog, så de bliver lige så fine. Og så lavede vi havregrynsstænger, det vil sige, det blev så sådan noget sukkerstænger med bog i. Og det var så ligesom en nødstang. Jeg kan godt fortælle jer, det var lækkert. Det kunne man ikke få bedre. Og så var der mere, hvad gjorde vi mere? Jamen det var så langt senere, fordi man kendte jo heller ikke tyggegummi. Og jeg havde heller aldrig set en banan. Jeg vidste ikke, hvad en banan var. Der skulle krigen lige være overstået, så kan jeg huske, min mor rejste til Sverige, fordi vi havde en nabo, der var svensker. Og hun kunne så endelig komme over og besøge sin familie. Og så kom hun hjem med bananer. Jeg kan godt fortælle jer, det var en oplevelse. Og så havde hun ballontyggegummi med hjem.
Og det var sådan nogle små gule kugler og lyserøde kugler, og de var sådan lidt fedtede, de lå ganske nogle poser. Og når man så havde fået sådan et stykke ballontyggummi, så skulle det vare mindst en måned. Man tykkede og tykkede på det, og så puttede man det ned i et glas vand, og så lå det der natten over, og den næste dag, så tykkede man videre på det. Det var tyggegummi. Og senere hen, så kunne man samle gamle aviser. Aviser var der jo hele tiden. Og når man havde x antal, jeg kan ikke huske hvor mange kilo aviser, så fik man et tyggegummimærke. Og så kunne man købe en pakke dandy tyggegummi, for jeg tror det kun var 10 øre eller 15 øre. Og der var 5 små stykker i. Og det kan jeg godt fortælle, det skulle også vare meget længe, sådan et stykke tyggegummi. Men man bliver jo nøjsom.